Hvad så der er Rotten her, og jeg er tilbage med endnu en ny video her på min kanal. Så, og i dag har jeg simpelthen tænkt mig, at jeg skal vise jer mine ting her i GTA. Og lad os starte ud med min hangar. Da, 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 da. Bagefter tager vi facility, så tager vi min bunker, og så vil jeg runde videoen af på en fed måde, I guess. Men ja, som I kan se, så har vi en Havoc herovre, ikke min, ham her mekanikernes. Hvorfor kan jeg ikke det? Nå. Jeg har min Buzzard, jeg har min Ultralight hedder den, Sprunk, Sprite, Ultralight. Jeg har mit Cuban 800. Og det værste er, at det her, det var en, jeg købte, da jeg var sådan level 20 eller sådan noget. Så jeg vidste ikke, jeg ville få en med hangaren, men fuck det. Jeg har mit Rogue. To personers eksplosiv kanon. Oh my fucking god. Please sig det løgn, det her, mand. Jeg kommer til at tage missilerne af. Oh my fucking god. Er du seriøst, eller bugger det bare? Nå! Oh my god, jeg kommer til at tage missilerne af. Nå, fuck det. Dem får jeg på et andet tidspunkt. Så har vi mit... Hvad fanden er det her hedder? Muggle! Muggle! Skulle der en modder her, men det er ikke legit, det der level. Vi har mit mogul her. Det er næsten fuldt opgraderet. Bortset fra her på toppen, der mangler den lige at få en gun mere. Den er meget fed. Ja, sådan, nu skal lige lukke ordentligt. Og sidst, men ikke mindst, mit MiG 21 V65 Molotov. Ikke lige forvirret, MiG 21, det er det, den hedder i virkeligheden. Og jeg tror næsten, at det her, det var alt for min hangar. Det er i hvert fald, hvad jeg har køretøjer. Så har jeg selvfølgelig købt Style. Så der er det her. Den er blå og orange, fordi jeg elsker orange, og det passer godt sammen med det blå, synes jeg. Jeg har min mekaniker, der bor herovre. Jeg har living quarters der. Jeg har mit office der. Og så har jeg mit cargoområde her. Og ja, jeg tror faktisk, det var det herfra. I kan lige sætte... Ja, sådan her ser mit office ud. Og sådan her ser mit living quarters ud. Nå. Men jeg vil spole frem til min facility. Ja. Jamen, det var da herligt. 2.000 for good behavior. Men nu er vi så herhenne. Og... Lad os så se, hvad vi har lækrerier hernede i min facility. Jeg har tømt lidt ud i den. Gjort den lidt i stand, og sådan så der kun står krigskøretøjer og offroaders. Jeg synes det er ikke helt rigtigt, man kan rumme høre til hernede, så... Ja. Så hvis I så den i heist-videoen eller en anden video, tror jeg faktisk... Ja, nej, i APC-videoen. Kan vi vide, at der holdt en, hvad det hedder, en Karuma der, men det gør der simpelthen ikke længere, fordi at jeg ønsker ikke at have den hernede. Jeg vil have krigskøretøjer og have en half-track eller sådan noget til at holde hernede, fordi at det er sådan lidt med en krigsgarage, så ja. Min BF Dune Buggy har vi her. Vi har min APC, som jeg tunede i min sidste video. Nej, det var sgu da ikke sidste video, det var forrige video. Ja. Så har vi mine to mæsser, som jeg har købt. Fordi at jeg synes, de var fede. Min far synes, de var fede. Og så købte vi en hver. Og han ville godt have den i orange og sort. Jeg ville godt have min i... Ja. Hvad det hedder? Grøn. Og sådan lysesort. Grå. Mørkegrå. Agtig. Ja, så fik han også lov til at tune en.
Og det samme med sådan en Dobbs, der her. Han lavede næsten det samme, han puttede bare ikke off-road hjul på. Men ja. Så jeg har to Dobbs der, med insurance og det hele lortet på. Men ja. Jeg synes så simpelthen, at vi ses over ved min bunker. Og så er vi simpelthen henne ved min bunker. Så lad os gå ind i den og se, hvad der venter på os. Hvad spændende ting er så over. Så. Da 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 da. Så er mit hjælp kommet med, eller hvad? Okay, nu fjernede den så fra mappet. Det var som om, den var over på min shooting range. Nej, men alle... Nå, okay, den står udenfor. Alle ved jo, hvordan en bunker ser ud, så det er jo fuldstændig lige meget. Altså, jeg har shooting range dernede. Og så har jeg købt sådan en gul sort, så jeg købt living quarters og det der pis, mand. Og så har jeg købt cats, eller en cat. Så har jeg mit mobile operation center fuldt tunet. Og så har jeg min trailer. Og det mest spændende, det er jo det, der er inde i traileren, så... Og som I så i min forrige video igen, APC-videoen, jeg kan tune. Jeg har godt nok ikke valgt at få command center, jeg synes det er meget fedt det her. Men ja. Jeg tror faktisk simpelthen, at det var alt det, jeg ville vise jer. Hvis I har idéer til, hvad jeg kan lave i GTA, hvor jeg har klar heist. Eller jeg klarede det sidste Doomsday heist på video. Jeg har købt en APC og tune på video. Jeg har lavet hangar missioner. Skal jeg lave noget CIO missioner? Noget vehicle cargo? Noget af den stil? Skal jeg? Så skriv det. Eller skriv, hvis jeg skal lave rundture i sådan noget nede i byen. Nu vidste jeg bare sådan alle mine ting, hvor jeg har ting. Ja, alle mine ting, hvor jeg har ting, ikke hvor? Så det var jo meget fedt. Men ja. Ja, der kommer nok et klip nu, hvor jeg siger farvel på en god måde. Ved I hvad jeg vil sige? Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Og vi ses igen i næste video. Hej!